Hej og velkommen til Space Engineers. I dag er jeg på fisketur med Brian. Og Brian han har lovet at vise os lidt om, hvordan man kan gribe mikrofiskeri i landet. Og hvad mikrofiskeri er, jamen, det kommer Brian også til at fortælle en masse om. Så vi starter med, at Brian han gennemgår noget af det grej, han bruger til mikrofiskeri. Og så bagefter går vi ned til stranden og prøver det i praksis. Så se med her. Det bliver super spændende, kan jeg godt love jer. Ja, som David han fortalte her i introen, så skal jeg prøve at gennemgå nogle af de ting, som man kan arbejde med i forhold til mikrofiskeriet. Allerførst så vil jeg sige, at jeg startede i 2017 med det her mikrofiskeri. Jeg var gået lidt træt i det sådan almindelige fiskeri, træt af at fiske havørred, træt af at fiske gedde osv. Så fulgte jeg en norsk side, norske artsfiskere, og fik jeg derved egentlig genetableret min lyst til det her fiskeri. Og det har sådan set holdt ved siden. Nu er der her linet lidt op nogle af de ting, som jeg bruger, når jeg mikrofisker. Altså man kan mikrofiske ved at vade ud. Det er det, vi primært kommer til at fokusere på i dag. Men man kan sådan set også mikrofiske fra en havnemål. Så alt er muligt. Det vigtigste er stort set at have grad dæmpet lidt ned. Altså gå ned i størrelse på kroge og bly og stæng og lignende tykkelse osv. Godt. Jamen som sagt, vi skal lige have gennemgået nogle af de ting her, som jeg personligt bruger. Og jeg fisker en del mikrofiskeri fra havnemoler og så videre, men meget af det foregår også ude ved en almindelig kyst, som vi skal se her senere. Og til det formål er det jo en klar fordel, at man ikke bliver alt for våd, så et par baders er næsten uundværlige. Et net, det kan være sådan et daftende net her, til at fange noget havn med, er også næsten uundværligt. Nogle takler. Altså nu har jeg sådan en lille taklemappe med takler i forskellige størrelser, med forskellige krogstørrelser, som simpelthen er klar til brug. For eksempel også, hvis vi tager det helt mindste, så er vi altså nede i de her Tanako-kroge, hvor krogstørrelsen er helt vanvittig lille. Det er nok de mindste kroge, man kan få. Men det er klart, det er også små fisk, vi fisker efter primært. Det er diverse kutlingarter, tangnåle, tangsnarer osv. Altså fisk, som stort set alle har en meget, meget lille mund. Og det betyder, at vi skal nedskalere størrelsen på vores endegrejer. Jeg er også sådan lidt en nørd, så jeg kan godt lide at have nogle rekorder. Det er altså størrelse og længde og vægt og sådan nogle ting. Så for mig er det også et uundværligt remedie. Det er sådan en vægt her, som kan måle ned til en hundrededel grams nøjagtighed. Det vil de fleste sige, at det er måske lidt for meget nørderi, men sådan er vi det, så forskellige. Også uundværlig, synes jeg, det er sådan en lille boks her, hvor den kan bruges til flere formål. Det kan bruges til at opbevare sin fangst, til at tage billeder i, sådan en slags fototank. Den kan også bruges til at opbevare arven. Vi skal senere se, hvordan vi skaffer noget af det arven, vi bruger. Snak måske også om, hvilke typer arven, man kan bruge til det her. Og så meget af det foregår jo om natten, og til det formål, så er en pandelygte jo fuldstændig uundværlig. Størrelsen på stængerne er måske ikke så vigtig. Altså, jeg kan egentlig godt lide at bruge sådan en meget, meget lille stang her. Sådan en Daiwa Sweepfire. Jeg tror, den er 5 fod godt og vel. Rigtig lækker at arbejde med, kan fiske i en omkreds lige omkring en. Men man kan også sagtens fiske med en blød stang, som har lidt mere længde på. Det er egentlig op til en selv. Godt, og den sidste del grejmæssigt, jeg lige vil gennemgå nu her, det er det her monstrum her. Det er det, nordmændene kalder for tungevind nu. Jeg tror, det er nordmændene, som har fundet på konceptet. I bund og grund er det sådan set bare en stor vandkikkert. Det er ikke noget, man bare lige går ud og køber, i Danmark i hvert fald. Så jeg har selv måttet konstruere det ved hjælp af noget trykimprægneret træ, noget plexiglas og så en masse forsegler, som man bruger inden for bådindustrien faktisk. Sådan at det er saltvandsresistent, kan man sige. Jeg har sat sådan et stykke skum plast i. Det er egentlig rart til at opbevare nogle takler. Så kan man hurtigt skifte mellem taklerne. Lige nu ligger de bare lidt hulter til bulter, taklerne der. Men rigtig dejligt lige at have den ved hånden, hvis der lige spottes en ny art, som kræver en anden størrelse krog.
Jeg har også monteret noget, som jeg tror ikke nordmændene bruger. Det er sådan en lille sikkerhedsanordning. Det er jo ikke altid vindstille, når man er ude med den. Og man skal jo helst ikke have, at den driver til havs. Så den er rar nok lige at have sådan en sikkerhedslinje. Godt, jamen, vi skal jo prøve at finde lidt avn, som vi kan bruge til at fiske med. Og til det formål har jeg taget sådan et lidt finmasket landingsnet. Det kan sagtens bruges til de rejer, som jeg håber, vi kan fange herude i blæretangen. Rejer elsker at sidde inde i det her blæretang, så nu prøver vi lige at se, om jeg kan have held med det. Det er med at køre det godt ind i blæretangen. Lad os se, der var i hvert fald lidt krabber. Åh jo, de er hernede. Og som man måske kan se hernede i bunden her, så er der nogle fine hesterejer hernede. De er aldeles glimrende til det. De store skal man selvfølgelig lige have ned i nogle lidt mindre stykker, så at de passer til vores mikrokroge. Men den lille her midt i, den er sikkert fin til en kutling. Så et af de takler, som jeg har, og der har jeg valgt at bruge sådan et form for paternoster at takle med to ophængere på den måde, den er monteret nu her. Jeg kan også vælge at vende den om ved at sætte den i den her løkke i stedet for, så bliver det som et efterhæng, altså som et slæb. Det er der nogle af mikroarterne, der godt kan lide, men nogen som tangnål og glaskutlinger, som vi håber lidt på i dag, de kan godt lide, at det er lidt oppe i vandet. Sortkutlinger, sandkutlinger og spætterkutlinger vil gerne have det helt nede ved bunden. Så vender man bare lige taklet om. Så prøv lige at vende taklet om, så det kommer helt ned til bunden. Vi har lidt svært ved at spotte fisken lige nu her. De er ikke rigtig helt fremme endnu. Så vi prøver. Så. Lykkes det for en af de små fisk på en fin lille sort kutling, som har taget den kvarte reje på en lille bitte størrelse 20 kroner, tror jeg det er. Så. Ja. Så lykkes det lige fat i følehornet, og så er der styr på den. Og jeg har erfaringen, at hovedet, den er fisken ikke så glad for, så den napper vi lige af. Og så er der ellers et relativt fint stykke her, som man kan bruge til arven. Og det er svært at håndtere, så det er bare frem med tænderne og så bide et passende stykke af. Og det er jo, minder jo om sushi. Så har vi et lille bitte stykke, som er passende til den størrelse krog, vi fisker med i dag. Så næste problem er selvfølgelig at få et lille stykke arm på en lille krog. Men vi prøver. Det lykkedes fint, men nu er det heller ikke de mindste kroge det her. Da krogerne, vi nogle gange fisker med, kan være meget mindre. Så er det en udfordring. Formentlig en spættet kutling, der er interesseret i armen hernede. Meget svært at se i popcorn-klæden. Ja, nu får du efter. Så. De fisk, vi har spottet, er egentlig lige fået
lige i den, til det lille side. Så men nu prøver vi med de helt små kroge, og jeg har et færdigt takkel her, hvis jeg kan få fat i det. Vi er ude i nogle rigtig små størrelser her. Hvis jeg nu kan i det hele taget lokalisere krogen. Der var den. Og man kan se den her lille bitte bitte krog. Så bliver det ikke mindre. Vi er ude i et lettere optimistisk forsøg på at fange en glaskutning. Og baseret på blandt andet norske efterretninger, så har vi hørt, at rejeæg, det skulle være lige sagen til den. Så med lidt besvær lykkedes det at fange en reje, der havde æg. Ganske vist ikke så særligt udviklet æg, men nu må vi se. Det skal have chancen i hvert fald. Vi har spottet den derude allerede, så vi krydser fingre. Sådan en aften som i aften, så behøver man strengt taget ikke sådan et tunge vindue her. Vandet er så klart, at man mere eller mindre godt kan se, hvad der foregår dernede. Men nu prøver vi lige at illustrere alligevel, hvad det er, den kan bruges til. Altså, man kan køre den ind over, så lige pludselig så spotter man måske nogle fisk, man synes. Den skal lige have chancen her. Man kan se, måske så er der aktivitet dernede med masser af krabber og rejer. Og der var ikke nogen, der bevægede sig der. Det var måske bare regnen der. Det var det. Jeg prøver at køre videre, der er flere rejer. Men fordelen er jo i hvert fald, når der er krusninger på. Hov, der var en kutling i hvert fald. Når der er krusninger på, så kan man sagtens se, hvad der foregår dernede alligevel, selvom der er lidt bølger på. Lad os prøve at se, hvor den bliver af. Og vi har en glaskutling, den er vi ikke optimistiske nok til at prøve at fiske efter endnu. Prøv at se hernede. Der var, hvis man kan se den hernede. Lige under mine fingre, der ligger der en fin lille kutling. Den vil vi lige, der ligger faktisk to. Og lad os prøve at se, om vi kan fange dem lige om lidt. Vi prøver at lægge vores arm ned. Åh, de er blevet skræmt af blyet. Sådan går det nogle gange. Ikke mere end den ene laser, hvis lige herovre. Skrabbes. Hvor let skræmte de kan være nogle dage, og så andre dage, der kan du bare have dem til at stå med tæerne på dig.